Ja, jeg skal til beregne opgave 2b. Opgaven lød som følger. En rød bold og 5 blå bolde vejer 12,15. 118 røde og 2 blå bolde vejer 1386,37. Spørgsmålet lyder: hvad vejer en rød bold, og hvad vejer en blå bold? Til start med antager jeg, at x er rød bold og y er blå bold. Så kan vi så opstille de to linjer. X plus 5y lige 12,15, og 118x plus 2y lige 1386,37. Og de tal får vi så fra opgaveløsningen her. Før vi beregner ligningssystemet, så nu er jeg lige til at prioritere på tools. Jeg synes, at det er nemmest. Ja. Og først så gør jeg ligningerne over kors, og her så tager jeg hinanden, som får en ligning med lille kæld. Og ja, man kan så både vælge at få en til koefficienter til x eller y. Det er nogle til at bestemme. Jeg har så valgt at gøre det til y, og derfor den øverste linje gange med 2 i alle led, og den nederste linje gange med 5 i. Når man gør det, får man disse tal. Og som jeg sagde, det tager vi fra hinanden. Så vi her, og 10 til hinanden, så har vi kun 8 tilbage. Det vil sige, at x er lige 11,79, som er og for at finde ud af det, så vi tænkt på med x i linjerne, og jeg har så valgt den øverste linje. X er indtil i x er lige 11,79, og det beregnes, vi isoleres, det over, det bliver minustal, så tager vi det fra, det bliver 0,525, det dividerer med 45 for at finde ud, det bliver til 0,180. Det vil sige, at y-værdien er 0,105, som er udgået. Altid skal så konkluderes, at svaret på det ligningssystem er, at x skal være 11,70, som er vægten af rød bold, og y skal være 0,91, som er vægten af en blå bold.